skal jeg da lige love for, at det er morgenstund, og det er regn i mund, eller hvad man siger. Jeg er i hvert fald godt åben for regnvejret i dag. Det bliver virkelig en dag i kørselens tegn. Jeg har fået lavet en aftale med en virksomhed, som laver gearkasser, og som renoverer dem. Så jeg skal have flyttet gearkassen fra min kammerat ned i Midtjylland, og så skal den så flyttes til Nordjylland. Så det er noget af en køretur, som vi skal ud på i dag. Det er fint nok. Det er det, der skal til. Nu vil jeg bare have projektet løst. Nu vil jeg bare videre, simpelthen. Og jeg er lidt spændt på, sådan, hvad det kommer til at koste et eller andet sted, fordi jeg er bange for, at det bliver en dyr affære. Men på den anden side, så bliver det også gjort af nogen, der er vant til det, og nogen, der har værktøjet til det. Og det er bare sådan, det er. Selvom jeg nu kunne finde på ret mange andre ting at bruge min fredag på, end bare at ligge og tage rundt på landevejene. Det er sådan, det bliver. Nu skal den her have lidt juice. Og jeg tror også, at jeg skal ind og have en juice, og et lille rundstykke måske, og så er vi snart fremme til afhentning af gearkasse, og så må vi se, hvad der sker derfra. Hvor er der langt til Jørgen, altså. Nu har jeg kørt i en halvanden time eller sådan noget, og der er en lille time tilbage, før jeg er deroppe. Jeg er på en eller anden måde, sådan på en eller anden underlig måde, sådan lidt spændt. Det er lidt mærkeligt. Det er mest fordi, jeg har jo ikke, jeg går jo sjældent til mekanikere, altså sådan rigtigt til mekanikere. Som oftest, så har jeg venner og bekendte, der kan hjælpe mig. Fordi jeg godt kan selv, jeg kan godt lide at selv at have lidt hands on på det. Og selv at lave det lidt. Altså, jeg er helt sikkert ikke særlig god til at skrue i bil og sådan nogle ting. Men jeg kan godt lide at være med ind over det, have kontrollen over det. Og det der med at skulle aflevere det til nogle andre. Ja, altså, på en eller anden underlig måde, og jeg ved godt, det er grimt sagt, fordi jeg tror slet ikke, det er tilfældet, men jeg er bange for at blive snydt. Helt ærligt. Jeg er helt ærlig og helt åbenlyst bange for at blive snydt. Det er super underligt. Og særligt i det her projekt, fordi at nu skal jeg aflevere det til nogen, som er dygtige og professionelle, men som just nu skal overtage et projekt, hvor vi ikke har kunne færdiggøre det, fordi vi ikke har været dygtige nok, eller haft det rigtige værktøj, osv. Og så det bliver bare, jeg er bare bange for, at jeg ikke kan aflevere det godt nok, så de forstår, hvad det er, der er gjort, og hvad de skal gøre, og hvordan og hvorledes. Selvom det skal selvfølgelig nok gå. Prøv at høre, bare det at skulle ringe til dem, har været en udfordring for mig, og snakke med dem, fordi ja, det har bare været mærkeligt. Altså, ham jeg snakkede med, han var skide cool, og han var bare sød og rar, og sådan, ja, men det skal vi sgu nok ordne. Det lyder til at være det her problem her, og det kender vi, vi går i gang med at ordne det og lave det, så det bliver rigtig godt til dig. Og samtidig med vil jeg også gerne prøve på at fortælle dem og sige, jamen, jeg er sgu lidt på et budget, du ved. Det kan ikke bare koste en milliard. Det er spændende. Det er helt sikkert, jo mere jeg sådan tænker over det, jo mere jeg sådan begynder at gå i det, så er det mere denne her tanken om at miste kontrol. Den har jeg sygt svært ved. Og så denne her følelse af at blive snydt, hvilket jeg slet ikke altså har nogen grund til.
det er virkelig noget, som jeg i mit liv altså kæmper meget med. Så jeg er bange for, at folk vil det ondt, selvom der på ingen mulig måde er nogen evidens for det, eller hvad man skal sige. Nå, nu kom jeg ud på motorvejen endelig. Jeg har aldrig kørt den rute, tror jeg, fra Billund og til og til Aalborg eller til Nordjylland. Men jeg har i hvert fald kørt på sådan en landevej hele vejen over Viborg, hele vejen den vej op, og nu er vi på galopstien her. 50 minutter tilbage, så skulle jeg være landet i Hjørring, og det begynder at klare op. Regnen er slut, som lovet, og nu er det sgu faktisk dejligt vejr. Så det sidste stykke, det tror jeg, det kommer til at gå rigtig fint og hurtigt, og så glæder jeg mig til at lige kunne køre et eller andet sted hen og lige få en pause og slå benene op og sådan nogle ting. Jeg har valgt at tage det i et stræk derud, fordi jeg kan se, jeg er planlagt til at lande lige her lidt over 12, og det er fint. Men jeg vil helst ikke trække den længere, for det er jo fredag. Jeg ved faktisk, der står på Google, at de har fri klokken 2. Men jeg tror, det er godt nok lige at komme. Altså, ja, så man ikke lige står lige inden lukketid. Så op og få afleveret gearkassen, og så håbe på, at tingene er der. Fandme helt rart at få sat ansigt på dem, og han virkede super, super cool. Ja, det er sådan, du ved, når man sådan møder sådan en rigtig nordjysk filajs, du ved, som sådan, der var sgu ikke noget, der kunne imponere ham rigtigt. Men han lød da ikke sådan til at ryste helt på hovedet over det, jeg havde fået gjort, og det, jeg havde makket med selv, så ja, der er håb endnu. Nu har jeg virkelig bare brug for lige at strække benene og gå en tur og lige slappe lidt af. Så jeg tænker lige, at nu fandt jeg lige en biltema. Det er ligesom det, vi har derhjemme jo. Det er fandme, vi er helt på udflugt jo. Ej, så jeg tænker lige, at vi går en tur derinde og lige kigge, om de har et eller andet spændende. Måske noget lige, jeg kan bruge til at rense. Rense denne her dejlige gearolieplet, jeg har fået. Den butik, den skuffer bare aldrig. Man kan altid finde et eller andet, man lige skal bruge til noget, når man er i bil til. Der stinker bare gearolie. Det går nok helt voldsomt. Er I så ellers klar til et lille biltema-haul? Jeg købte denne her, fordi at, det er superlim med activator. Ja, af en eller anden grund er jeg blevet vild med sekundlim. Og jeg har bare sådan nogle små nogen, og ja, det her, det er bare, ja. Det var billigt, og det bestod jeg lige meget. Det her sæt, det var det, jeg ikke kunne få sidst, da jeg skulle pusse linsen på mit, 360'er. Men det havde de her, og det er billigt. Og nu glæder jeg mig til at se, hvad det kan. Lige nu, når jeg kigger på det, er jeg faktisk lidt i tvivl, om det kan passe på en Dremel. Det skal det kuku. Eller så hvis det ikke skulle kuku, hvem skulle så kuku? Og sidst men ikke mindst, dem her til lige at se, om man kunne fjerne den der olieplet der. Det kan jeg ikke. Jeg tror, jeg har smadret den her trøje her. Fuck det. Men så kan jeg i hvert fald bruge den herinde, fordi at nu har min far været så sød at låne mig hans bil. Men han har ikke lige tørret instrumentbrættet af i dag. Eller i går. Prøv lige at se. Så er vi sgu ved vandet, jo. Ej, hvor er det fedt. Prøv at det får mig hver evig eneste gang. Du ved.
kunne køre helt ned på stranden, rigtig tysker parkering, og så bare vade lige ud til det brusende hav. Og der, altså, det er bare som om plads, det bliver bare ganget op herude. Altså, det virker jo som om der bare er oceaner af plads. Spiller 100. Her kan vi sgu godt lige drikke en kop kaffe, kan vi ikke det? Ah, ja. Der er faktisk et par stykker, som har rost mig for de her 360 skud, jeg lægger ind i bloggen. Jeg er også rigtig, rigtig glad for kameraet. Det eneste, som bare kan være en lille bitte smule mærkeligt, om man vil, det er simpelthen, hvordan folk de kigger, når det er sådan, at man løber rundt med sådan en lang bandit, som man siger. Nu bliver jeg nødt til at gå hjem i redigeringen og se, om jeg overhovedet kunne se noget der. Nå, jeg vil pakke sammen her, og så vil jeg komme videre i teksten.